Okay. Okay, vi er gruppe Mia, Christian, Nana og Katrine. Og vi har en grupperet statistik. Statistik er en samling og behandling af en række observationer. Og grupperede observationer er, når du har en række tal, og så sætter du dem sammen i intervaller. Christian. Ja, jeg forklarer lidt om tabellen her. Altså, hvis man ser på denne tabel, så kan vi først se, at vi har observationerne helt ude til venstre. Og de er i grupperede observationer. Det vil sige, at man kan se, at de er fra 0 til 2 og så videre. Og hyppigheden, det står for, hvor mange gange den her observation, den er blevet indsamlet, eller hvad man kan sige. Så der er, hvad handler det om det her? I hvert fald, det var hvor langt fra kraft skole? Der er i hvert fald 5, der har 0 til 2 km fra skole. Og frekvensen, det er, hvor mange procent ud af 100 den hyppighed står for. Der kan man se, at vi er i alt 25. Så de 5, som har 0 til 2, det ligger i 20% af alle i den klasse. Og den kumulerede frekvens, det er, hvis man går helt ud og kigger, det er, hvor man tager frekvensen og plusser den hele vejen nedad, så man lige så stille og roligt kan se, hvordan det står til, indtil man når 100, så man kan se 20 plus 24 giver 44, og så kører den ellers bare nedad. Ja. Er det fint? Rækker det? Ja, det er helt. Og så finder vi vores sumkurve. Og sumkurven virker den... man kan ikke se det hele. Det er fint. Sumkurven viser den kumulerede frekvens, eller summerede frekvens, og hvordan den så stiger. Og så de blå streger viser, hvornår kvartilsættene, hvornår du rammer 25%, 50% og 75%. Mens 50% også bliver kaldt medianen. Yes. Godt spørgsmål. Vi skal også skrive middelværdi. Hvad? Middelværdi? Nå ja. Det er gennemsnit også. Forskellen på medianen og middelværdi er, at du tager alle observationer, og så dividerer du med antallet af det samlede tal, og så får du en middelværdi, også kaldt gennemsnit, mens medianen, det er den midterste observation i en række observationer. Og med Blockspot kan man se tydeligere se kvartilsættene, som så starter der ved 25%, og så den midterste værdi som er 50%, eller medianen, og så den midterste værdi 75%. Yes. Super flot. Ja, og spredningen, det dækker over afgivelsen, du har for gennemsnittet i din stikprøve. Men hvis du for eksempel har et eksempel, hvor dit gennemsnit er 37,5, og din spredning er 9,6, betyder det, at du i din stik... Jo. Nice. Det betyder, at i din stikprøve er den gennemsnitlige afvigelse fra gennemsnittet 9,6. Yeah. Det er så flot. Og nu har det varet næsten 4 minutter, så vi skal lige have det til at vare præcis. Nej, det er helt fint. Vi siger bare farvel nu, fordi ellers bliver hun træt af os. Jeg ved ikke, hvordan man stopper det. Tryk done. Vi ses, Pernille. Hej.